Altså YouTube, det kunne vi høre, det sidder der også. Ja, vi er ude i den vilde natur, tror jeg vist. Nej, det er vores tractor. Ja, og jeg spiller profarm nu, eller jeg har en server nu, så I kan join mig, når videoen er uploadet. Så ja, join mig for helvede. Den hedder kun for DK, og det er profarmer, der kan være. Så ja. Ja, okay. Jeg håber, I kommer med ind. Det kunne være dejligt. Ja, og I kan bare, når I kommer ind til skole, lige har sådan noget. Så bare skriver jeg Skype-navn, så hvis I har Skype, så skriver jeg Skype-navn, så er der jer der. Og så kan I måske komme med. Okay, vi siger den første, der kommer med ind. Den første, der kommer ind, tror jeg vist. Jo, den første, der kommer med ind, han kommer med i min Let's Play. Den første er jeres subs, der kommer med ind. I skal bare skrive hej, og så skriver jeg Skype-navn, så kommer I med ind. Den første, der gør det, kommer med i min Let's Play. Så ja, jeg tror, det er alt herfra. Og den hedder kun for DK. Så ja, YouTube, det vil skrive i hovedet, siger goodbye. Ses os. Ses YouTube. Hej.